midlertidig lejlighed i Flensborg og arbejdede i Aabenraa som indretningsarkitekt og mekaniker. Nu har jeg oplevet både det tyske og det danske system, hvis vi skal prøve at sammenligne. Helt stor forskel, men at du har en person, du kan sidde over på face to face og sidde og snakke med. Stille de spørgsmål, der bekymrer dig, og spørge, hvor er jeg henne i sagen, og hvad er mine chancer og muligheder. Og i Danmark, der har du ikke nogen at snakke med, og der er ikke nogen, der kender din konkrete sag, og de kan kun råde dig ud fra de generelle forhold. Parret har altså ikke kunnet få et svar fra de danske myndigheder, siden de sendte ansøgningen i august. Men kort efter vi besøgte parret, der ringede udlændingsservice og fortalte, at sagen blev afgjort i fredags, og at parret får lov til at bo i Danmark. Og for kort tid siden talte jeg med Bente Herbst, der er kontorchef i Udlændingsstyrelsen, og spurgte hende, hvorfor parret skulle vente så længe på afgørelsen. Ja, jeg vil starte med at sige, at vi er meget kede af forløbet i den her sag. Det har haft et usædvanligt forløb. Normalt får vi behandlet vores sager inden for cirka 3 måneder. Det er servicemålet i den her type sager. Men hvorfor er det så, at I skal bruge 6 måneder i den her sag for at finde ud af, om det her dansk-amerikanske ægtepar må få lov til at bo i Danmark? Fordi der desværre skete en fejl i sagsbehandlingen, som gør, at sagsbehandlingen blev længere end det, vi havde kunne gøre det på. Kan du prøve at fortælle lidt mere om, hvad det gør, at der altså går 6 måneder, før at parret får besked? Fordi selvom der sker fejl, så er det utrolig længere at sidde og vente i Tyskland, kan man sige. Fuldstændig enig i, at det er lang tid for de pågældende at vente. Deres servicemål var 6. januar, og der gik så 5 uger mere end, det normalt skulle have gjort, og det beklager vi selvfølgelig meget. Men det skyldes altså desværre en sagsbehandlingsfejl, en menneskefejl i forbindelse med deres behandling med deres sag. Nu fik parret så besked i dag via telefon.